Hej Martin, kom så Martin. Godt Martin. Godt kæmpet Martin. Kom med lige. Martin, hvad nummer var det blev? 3. Flot. Vi vil gerne se Martin Parkhøj, som bliver nummer 3 heroppe på podiet. Martin, gammel Frankfurt-dreng. Han siger, han er lige med sig ind i Sparta. Tillykke med det, Martin. Og tillykke med Sparta. Martin løb rundt i 1:32:39 med en halvmarathon tid på 1:12:30. Det er rigtig flot. Martin, han rykker op i klassementet hver gang han stiller op heroppe. Så det kan være, at vi skal se ham på den første plads engang. Vi skal se nummer 2. Der er rødvin, og så er der en flotte gave. Er der taget billeder af kiggen? Godt. Tillykke med det. Vi giver den en hånd.